Jeg vil lige vise dig et lille nemt trick, når man skal skrælle ingefær. Her har jeg skåret en lille knold ingefær ud af nogle større stykker ingefær. Og det, du skal bruge, det er sådan en helt almindelig teske. Det er faktisk den nemmeste måde at gøre det på. Så kan du nemlig ret nemt lige skrælle skinnet af ingefærstykkerne her. Og det er nemt at komme rundt alle steder, hele vejen rundt. Det er faktisk endnu nemmere, end hvis du bruger en almindelig skræller til det. Så tager vi lige det sidste stykke her også. Sådan. Så er den klar til brug.